okay, lige lidt om selve stofsækken, den er i. Selvfølgelig, når man får den hjem helt ny, så fylder den noget mere, men altså, man kan selvfølgelig komme hjem rigtig meget, men alligevel. Så kan vi lige prøve at se, hvad der sker. Kommer man hjem lidt ekstra meget. Ja, så meget fylder den cirka, ikke? Men nu er den jo også rigtig hårdt komprimeret. Den her, det er en model XL, og den er beregnet til folk op til 2 meter, og et brystvidde på 127 eller deromkring. Så det er til de store mennesker. Jeg er 1,82, og jeg synes, den er rigtig stor til mig i hvert fald. Det var lige før, at jeg synes, at den var alt for stor i hvert fald, det er helt sikkert. Der er også en model, der hedder en regular size, den er til personer op til 1,88. Så den er jo lidt mindre, og det, hvis man er som min højde 1,82 og normalt bygget, jamen, så vil jeg nok anbefale den i hvert fald. Selve XL'eren her, den vejer 2100 gram, og regular size'en, den vejer 1700 gram, så den er lidt mindre i hvert fald, også med vægten. Så men selve stofsækken her, den er ikke vandtæt, altså den får lidt stænk, så kan den måske holde det, men ikke en, man skal have på i regnvejret. Så det er også derfor, det er en lidt dum idé at spænde det bag på en rygsæk eller noget. Fordi så bliver det sgu nok op, det der inde i. Men lad os prøve at få den ud, og så se, hvad der er i den. Det der hernede i bunden, det er faktisk en footbox, som de kalder det. Den er vandtæt, og du kan faktisk kravle lige med støvler og hele svineriet i, og så kan du hoppe rundt på det våde græs eller ude i sneen eller et andet, og den er vandtæt. Selve det her op, det er altså ikke vandtæt. Lynlåsen, den er jo så praktisk an, at nu når det er i en hængekøj, så sidder den ved den her. Så når man ligger i den, så har man lynlåsen her. Men lad os prøve at få den i køjen, så kan vi køre videre med den. Hej der! Ja. Nu her endelig efter at have brugt nogle gange. Og det koldeste det har været nede omkring minus 5. Og det eneste sted, jeg sådan set frøs, det var sådan lige omkring ved hver næsen og sådan. Der havde jeg godt nok ikke fået den her med, så men det har jeg nu. Skide god at lægge og sove med. Men som sagt, hvad havde jeg på tøj? Jeg havde den her, herrens kampskjorte. Og indenunder havde jeg en langærme marino ud ting på. Og så havde jeg skiunderbukser. Nu har jeg godt nok et par elrødder på. Tak. Her har vi posen, og footboxen har den fordel, når man skal ud om natten, så kan man lige hoppe over og træde af på naturens vej tilbage igen. Og ja, når man skal have den på, så er det sådan set bare at få den ind over skuldrene her. Og heroppe har vi sådan noget snoretræk. Det er en af minuserne, det kæmpede jeg lidt med, det kan man måske kveje lidt op, sådan her, som man synes. En fordel er på med hætten, den er op her, hvis man ellers kan få det til at lyne, så er det gerne alle lynlåse. Hætten på, og så kan man lige rundt om her, så har vi en fat i hængekøj. Så skal man lige være sikker på, men sådan. Og så er det lige at svinge ind. Og lukke til. Og sov godt. Sådan er det. Som sagt, så er den hængekøjvenlig ved, den har lynlåsen her i midten, så man skal ikke kæmpe med at have en i siden, og man kan som sagt hoppe ud
og tis og tilbage igen, og selvom der ligger sne og der er fugtigt her. Men som sagt, så nu her, det er så en XL'er. Jeg er 1,82 og vejer et par 80 kilo, så jeg vil nok anbefale, hvis man har samme størrelse som mig, og måske anskaffe sig en regular size, som er beregnet til op til 1,88, som sagt. Og, ud at prøve. Så på en skala fra 1 til 5, så ligger du på en 4, så der er som sagt nogle små minuser med de der snore og sådan noget, man kæmper løbet med af natten med. Men alt i alt en god pose. Og der har vi netlommerne i begge sider selvfølgelig. Så jeg ved ikke, om der er mere at sige til det, men hej herfra.